Jamen, jeg hedder Sara og er kontorelev i NCC Danmark. Og jeg startede som kontorelev den 1. maj 2017. Og det tager i alt 2 år, så jeg er færdig her den 30. april 2019. I min hverdag, der laver jeg meget forskelligt. Jeg har blandt andet været lidt rundt i virksomheden og sidder lige nu i HR-afdelingen, hvor jeg sidder med noget rekruttering, hvor jeg laver stillingsannoncer, alt efter hvad projektlederne de har brug for. Derudover så giver jeg også afslag til de kandidater, der måtte være, som skal have afslag, og indkalder til møder til dem, der skal have jobbet eventuelt. Så sidder jeg i løn også, hvor jeg tager en sygetelefon, hvor de timelønnede, de melder sig syge på, som jeg så skriver ned i forhold til, om de har været her i mere end 8 uger eller under 8 uger, og så sidder vi og skal registrere en masse i forhold til det. Derudover så er der en masse kørselsregnskab, som skal skrives ind i forhold til beskatning. Så det sidder jeg også rigtig meget med og skriver ind i et regnskab i forhold til, så de rette vedkommende kan få den løn, de skal have. Så har jeg en supporttelefon, som jeg sidder også med dagligt, hvor folk, vores medarbejdere, de ringer ind, og de kan jo have alle mulige spørgsmål. Der er blandt andet rigtig mange timelønnede, der ringer ind hen over sommeren, som skal høre noget i forhold til deres feriepenge, om de har anmodet det rigtige, og så kan jeg så gå ind på en portal, hvor jeg ligesom kan se, om de har anmodet det rigtige år, og hvornår de får pengene udbetalt osv. Og også i forhold til vores kørselsregnskab, som jeg nævnte før, der ringer de meget ind. Men ja, det er som sagt alt muligt blandet folk, de ringer ind med. Det kan også være spørgsmål til deres lønsedler, og ja, alt muligt blandet.